Hej internet. Hvad skal vi egentlig prioritere højst? Industri eller miljøet? Det har vi tænkt os at forklare dig i den her video. Det bliver varmere, og klimaet ændrer sig. Og det er et faktum. Havene stiger med op til 3 mm om året, og vejret det er steget op til 4 grader på de sidste 130 år. Hver år bliver der udledt ca. 810 gigaton CO2. Ud af de 810 gigaton udleder mennesket faktisk kun 30 gigaton. Imens naturen udleder med f.eks. vulkanudbrud og skovbrænde, som man jo ikke helt kan sige er menneskets skyld. Naturen kan ved sig selv stabilisere ca. de 780 gigaton og sådan ligesom trække det tilbage i jorden. Men alligevel bliver der hver år udledt ca. 15 gigaton CO2 ud af atmosfæren. Og det er så derfor, at procentdelen i atmosfæren af CO2 bliver mere og mere, og derfor bliver det varmere og varmere. Når vi siger, at olieindustrien er den industri, der udleder allermest CO2, snakker vi altså ikke om den her slags olie. Vi snakker selvfølgelig om råolie, som er et fossilt brændstof, som kan findes dybt ned i jorden. Blandt andet nogle af de største olieindustriselskaber er Exxon Mobil, BP og Gazprom. Mange af jer kender nok Greenpeace. De er en kæmpestor gruppe aktivister rundt om hele jorden, som kæmper for at gøre vores jord til et bedre sted inden for naturen. For i sidste år havde de en kæmpestor aktion med 30 mennesker ombord på deres kæmpestore skib, der hedder Arctic Sunrise. De sejler så op til Arktis, og der borede de så en boreplatform med 2 personer. De russiske myndigheder fandt ud af, at Arctic Sunrise var i nærheden, og at de havde kravlet ombord på en boreplatform, som selvfølgelig er ulovligt og ikke er i orden. Så de sejlede derud med gummibåde og landede også på Arctic Sunrise med helikopter. Anholdt 30 aktivister. De 30 aktivister blev tiltalt for pirateri, men tiltalen faldt hurtigt igen, og de blev så sigtet for nogle andre brud på love. Efter at have brugt 100 dage på forskellige fængselslejre i Rusland, blev de 30 mennesker så sendt tilbage. En af dem, Anne Mie, som kom fra Danmark, blev selvfølgelig sendt tilbage til Danmark. De fleste biler kører på fossile brændstoffer, men i fremtiden kommer vi måske alle sammen til at køre med elektriske biler, eller måske en bil, der er drevet af skrald eller saltvand. Hver eneste gang vi ånder ud, udleder vi drivhusgasser. Vi mennesker prøver altid at skyde skylden på alle mulige naturfænomener, i hvert fald i forhold til global opvarmning. Men en ny undersøgelse fra Science Direct har bevist, at mennesket er 99,999% sikkert skyldig i global opvarmning. Temperaturen stiger, dog ikke alle steder, men de fleste steder betyder det tørke, oversvømmelse og store storme. Hvad er det, vi kan gøre for at forhindre, at global opvarmning bliver værre igennem årene? I tidsperioden 1965-79 blev der udstedt en hel masse rapporter om, at jorden ikke gik igennem global opvarmning, men global nedkøling. Der blev til gengæld så udstedt 8 gange så mange papirer om global opvarmning.
I 1930'erne blev solen lysere, og derfor gjorde det varmere på jorden. Men hen imod 1960'erne stabiliserede den sig igen, og derfor forklarer det ikke, at der er blevet så varmt på jorden nu. Så vi har givet solen skylden for global opvarmning før, men nu er det meget, meget tydeligt, at det er vores egen skyld, at vi står for global opvarmning. På grund af alle de drivhusgasser, vi lukker ud i atmosfæren, har det lavet et kæmpe stort hul i vores ozonlag lige over Antarktis. Hullet i ozonlaget er et stort klimaproblem, men det er ikke det, der er skyld i global opvarmning. Ikke alle mennesker deler den mening, at vi er skyld i klimaforandring. Industrier har beskyldt personer som Al Gore for at have opfundet global opvarmning, bare for at tjene penge. Da industrier ville stå til at miste mange milliarder, hvis det blev sat en skat på f.eks. CO2. I 2013 satte Australien en skat på CO2, men tidligere i år trak de den tilbage. Vi mennesker producerer flere og flere drivhusgasser hver dag som CO2. Og når de stiger op i atmosfæren, blokerer det simpelthen for, at varmen fra solen kan stige op igennem ozonlaget og ud i rummet. Jo varmere det selvfølgelig bliver, jo mindre is har vi. Isen den smelter simpelthen. Jo mindre is, jo mere sol kan ramme mørke områder som vandet. Du kender sikkert det med at have sort tøj på, når der er meget sol. Varmen absorberer nemlig nemmere af sort end hvid. Så derfor bliver jorden endnu varmere, når der kun er åbent mørk hav.